har længe været optaget af, hvad er god ledelse egentlig, og man kan sige, at det er et ret naivt spørgsmål at stille sig. Findes der en ressource, som lederne kan bruge til både at skabe en god bundlinje og skabe en god trivsel på arbejdspladsen? Det går ikke væk. Foranderligheden går ikke væk. Kompleksiteten bliver større. Det eneste sted, vi kan lede efter stabiliteten, er i os selv. Og det er måske også der, friheden ligger. Jeg kan godt lide, at det er korte og intense foredrag. Det giver mig en mulighed for at holde mig frisk, og det giver mig en mulighed for at dykke mere ned i nogle af emnerne bagefter. Jeg har lavet 7 grobundsregler, der kan være med til at hjælpe jer til at gå ind i den læreproces, det er, og vil være sindssygt dygtig til at præsentere. Samtalen skal understøtte organisationens strategiske fokus og mål. Altså det her med, hvad er det, vi er sat i verden for, hvad er det for nogle mål, vi skal nå. Sådan nogle små pep-talks, hvor man har en kort introduktion af forskellige områder. Det giver en mulighed for, at man på kort tid kan sætte sig tilbage og lytte og lære.